Hej, det er Felipe, og velkommen til Full Champs Award på min main account. Jeg har åbnet på min second account. Der fik vi 9-11, og det fik vi, men sandt også på main accounten. Har vi ind og se den video, så kan I se, hvad vi får. Kan I se, hvad vi får der. Det er nøjagtigt samme award. Så ja, vi spillede en meget hård kval, eller ikke kval, vi spillede meget hård. De sidste tre kampe var meget hård, og sikkert også de her dejlige ved Walls. Og vi får også 50.000 coins. Jeg siger ikke, hvad jeg får på den anden kommet i Playbook, for det kan I selv se. Målet er Ronaldo. Så Ronaldo! Pis! For Foster. Jeg kunne godt tage med, men vi tager Foster, så kan vi bruge ham for Premier League holdet. Han er bedre end ham, det Premier, den Premier League målmand, vi har. Kom så Ronaldo. Please, please, please. Eller Holland. Please, Holland. Holland, Holland, Holland! Holland! Og hvad vi fik på den anden account, det ved jeg ikke, men stabile playback. Hvordan? Ja, playback vi går over. Så har vi tre hver, så tror jeg faktisk, vi kan lave en kampagne til at skabe bagefter, hvis vi er rigtig heldige. Tre pakker, en 100k, 50k og en 20 week. Der er stadig fuld kæftens ude, de er stadig ude til klokken 7, så jeg har lige god tid til det. Og vi får ikke en, vi får desværre et board. Hiss! Angriber, og det er en lille Aspas. Inform bagved? Nej. Marquinhos, det er fint. Det er fint med Marquinhos, det er fint. For det er en enkelt fuld captains, kom nu. En enkelt fuld captains, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Vi får en walkout. England, Harry Kane. Nej, jeg tror det er Harry Kane. Det er en vejlig også godkendt. Walkout er walkout. Vi har sikkert tre inform, så vi kan nok godt lave det der. Og fire dubletter. Okay. Vi prøver at se, om vi kan sælge de her dubletter her. Så har vi så hovedet meget video. Så har vi en Team of the Week pakke. Det er tre discount inform, så ja. Men lad os få Ronaldo. Portugal. Nej, Frankrig. Ja, en Mbappe er sjov nok ikke på Team of the Week, så. Ja. Få en Dembélé. Det er også okay. Lige en Ronaldo bagved. Det kan vi så ikke få. Og en Kalulu. Fint nok. Han kan bruge på vores EA, så ja, hold, han er bedre end ham. Sølvstjerne, vi har, og så får vi en Kanaxix, eller Kanixk, eller hvad fanden han hedder. Går lige for 21k. Vi tæller ham, 13,5. Fordi så gemmer vi de andre, så kan vi prøve at se, om vi kan lave en kampagnetaske, altså 64 plus. De to andre gemmer vi, det er bare det, bruger vi i den anden specielt. Så spiller vi med Vols. Vi har 29k i banken. Kan vi lave en kampagnetask? Det kan vi nok godt. Jeg har prøvet, om vi kunne lave det. Nu fik vi en del walkout, så nu kan vi godt lave det. Vi skal også bruge 2 timer for week. Så vi er nok nødt til at bruge en kolo. Ej, så skulle vi ikke have solgt ham den anden. Det var dumt. Vi skulle jo have solgt ham den anden, så det var dumt. Vi bruger Serbi, vi kan altid købe ham igen. Kalule bruger vi ikke. Dalot. Trefis Moreno er, hvorfor ikke? En, ja, vi kan også være nødt til at købe en af spillerne, fordi vi får ikke 84 i Holland. Vi har, ja, vi ser indsendt sjovt nok i Holland. Vi har en Jamie Vardy, vi kan indsende. Vi får 83, vi skal have masser, vi skal have mere kemi. Jeg tænker, vi køber en bedre CM for Premier League. Vi har masser af coins til at lave SBC. Hvis I ikke gider at se mig sidde og lave en SBC her, Så hop ind senere i videoen, så kan I se mig åbne dem. Prøv bare. Hun køber for 23k, fordi det er worth it. Også fordi han kan vi bruge, det er 7-fors worth it. Ødegård indsender, hvis håber ikke, vi skal indsende Ødegård. Vi skal også bruge 2 timer, så vi ikke så skal bruge. Nok skal vi bruge ham der, Dembélé, han er også højvældet, og fransk mand. Mangler vi masser af kemi.
Det har vi ikke på det her hold. Det har vi ikke noget kemi. Og jeg vil ikke have Nobel 88 med sådan mount. Det giver lidt kemi. Moreno skiver. vi har en Witzel. Vi har ham her. Han linker dog ikke til noget som helst. Så det er ikke godt. Har vi en bedre målmand, vi kan indsende? Vi indsender sjovt nok ikke rød foster. Men okay, vi kan sende sådan ham her en linker også. 67 i kemi. Jeg tror nok, vi er nødt til at bruge det i ballet. Jeg kommer ikke til at bruge det i ballet alligevel. Ja. Vi kan ikke kun bruge ham. Så må vi bruge det med det her. Han linker også til Pogba. Ah, så tager jeg ham med, mand. Lort. Undskyld. Hvad? Så røg vi ud af serveren. Lort. Sorry, hvis den her video bliver lang, men jeg ryger lige ud af serveren åbenbart. Det er ballet. Så skal vi skifte sådan her over. Giv plus 3 kemi. Skal vi have den anden inform, og det bliver nok ham, det er 99 for det, simpelthen det er ikke smart. Vi har ikke, det er ikke andre team of the weeks, desværre. Vi solgte den anden. Jeg kunne ham, vil jeg gerne bruge på mit hold. Kan vi bruge ham i stedet for Dalot? Han falder i kemi, desværre, tror jeg. Nej, det gør han ikke engang. Hov. Hvad laver han? Eller hvad laver jeg? Sorry, hvis jeg sover så rundt. Men jeg ved ikke, han... Okay, 12 minus i kemi. Okay, 5 minus i kemi, okay. Så har man i stedet for længe det. Okay, plus 2. Wobboat er også fint, så skal vi bare lige ødegård, hvad helst ikke indsende. Så hvis vi kan købe en anden Premier League, så send dem et. For vi helst ikke indsende Ødegård. Vi har 19k tilbage. Center midt og Premier League. Vi tager Telemans, fordi 7k det er fint, og så også fordi... Så kan vi tage mindst noget for her, og så linker han til Ødegård også. Så jeg skal også holde telefonen, så det er svært at filme samtidig her. Men hvorfor er Telemans ikke kommet ind? Ej, sov så rundt med det her lort. Og okay, vi har købt ham. Prøv lige at lukke ud af en af FIFA igen. Jeg ved i hvert fald, at jeg får bare lort. Altså, jeg kender min account lort. Jeg ved, at jeg får lort. Jeg har fået gode ting i kammerdelsen, jeg fik en gang. Vinicius, som jeg bruger på mit spanske hold. Men det er hans pace. Og ham er jeg glad for. Men det var ikke en kamptest, det var en festpose, men det var sammen. Vi fik desværre ikke lagt os lidt. Vi fik ikke hentet som, vi fik ikke nogen. Captains. Full Captains Hero. Eller hvad det hedder. De gule der. Og som sagt, I kan bare spole videoen. Vi fik desværre ikke Ronaldo 20 minutter, men vi har indtil næste uge at pakke ham i, så ja, vi fik Kalu, som vi bruger på vores højre bak, på vores italienske hold. Kom nu. Ja, kom nu videre. Ja, server, det tager mega lang tid med EA server om at komme ind. Den video bliver nok over et kvarter, men ja. Så er Telemans ankommet, og den falder ikke i rating, og falder heller ikke i kemi, så han er højere rated end ham der. Så ja. Men for jeg vil ikke indsende Ødegård, det gør jeg simpelthen ikke. Jeg vil lidt ærgerligt, jeg har solgt en anden inform, men jeg ved ikke, om han blev solgt, det tror jeg ikke, han er. Så indsender vi. Telemans. Nu har vi lavet den. Ja.
Nej, jeg indsendte Nødegård. Nej, nå, fuck det. Jeg indsendte Nødegård. Det så slet ikke, nå. Lad os se, hvad vi får. Ronaldo, put birthday, kom nu, et eller andet godt. Vold på house. Men vi får indsendt i ham, har vi indsendt en anden SBC, og han var ikke særlig god. Så var det worth it? Nej. Men er det godt kort? Ja, yeah, men... det var faktisk sådan okay lort, men... Han blev solgt. Ja, svært. Vi fikser det bare, hvad vi kan. Vi får 2.000 mønter for det. Vi kan næsten lave en draft, men det gør vi ikke i denne video. Ja, det var videoen. Nu kan vi lige gå ind og ændre holdet her. Først går vi lige ind på vores Premier League. Altså, det var faktisk... det var faktisk decent. Det vi kan gøre, det er der, vi kan gå ind og gøre sådan her, så får vi den røde foster ind her. Jeg overvejer også at lave et tysk hold med Haaland omkring på et tidspunkt. Nu har vi faktisk råd til en draft, så jeg ved ikke helt, om vi skal købe en draft, eller om vi bare skal købe noget. Insigne kommer på bænken her. Så går vi ind på vores... Italiano-hold. Det kan vi godt se. Ham højbakken, vi har nu, han er pivring, eller ikke pivring, men han er dårligere. Nu får vi Kalu ind. Eller Kalalu. Han er også hurtigere. Kalulu. Velkommen til klubben, og så skal vi lige købe de her igen, eller nogle andre. Men ja, det var videoen. Like og subscribe, hvis I kan lide den, og så ses vi i næste video. Hej hej.